plads i Sveriges hovedstad Stockholm for at dække prinsesse Madeleine og Chris O'Neills bryllup fra først til sidst. Vi er et stærkt hold her, 4 mand høj, fotograferne Hanne Juhl, Martin Højen og journalisterne Marianne Singer og undertegnet Ulrik Ulriksen. I kan godt lede jer til en fyldig, fantastisk dækning af brylluppet i den kommende udgave af Billedet. Ja, vi skal på Granden og være der, når gæsterne er ude. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.